Jeg åbner min stifinder. Det gør jeg heroppe ved at højreklik, og så går jeg ind under stifinder. Altså højreklik på selve Windows-ikonet, og så vælge stifinder. Herinde under stifinder, der skal I alle sammen lave en opsætning, sådan så at det, der hedder skjulte filer og mapper, det kan man se samtidig med det, der hedder filtyper, at man også kan se filtypen. Og det gør man ved at gå ind under vis. Ind under vis går man ind under indstillinger. Det vil sige, at man går altså her ind under vis. Der er en hel masse andre ting, man kan stille på. Men og altså op under vis, ind under indstillinger. Og så går man ned og siger skift, mappe og søgeindstillinger. Og ind under skift, mappe og søgeindstillinger, der kan man gå ind under vis. Så igen, altså stifinder, vis, og så indstillinger, og så vis. Og herinde under vis, der skal man bare sørge for, at der, hvor der står skjul, filtype, navne for kendte filtyper, at denne her, den fjernes, det ikon, der er her. Så det vil se sådan ud på jeres. I klikker her, og væk er det. Sådan her vil det se ud på jeres. I klikker hernede, og så ser I de ting, I skal se. Lige præcis det her, som jeg nu har vist her, der trykker man bare anvend og siger OK. Det har jeg liggende i et dokument, som jeg nok skal lægge op. Og der kan være, der står nogle andre ting også herinde i det dokument. Det gør jeg ikke så meget, men jeg har faktisk et dokument, der beskriver det her. Og det fik I under introugen, og har det faktisk liggende, men jeg kan vise, hvor det ligger. Og så kan I se det derinde. Og det vil jeg godt lige bruge en lille smule tid på. Så hvis jeg nu hopper tilbage til fronter heroppe, og går ind under intro forløbet der, og går ned under computer IT her, så ligger der noget, der hedder computerkrav, lad os sige, der er noget introduktion her, så der er noget undervisningsinformation, så står der computerkrav, så står der installation og software. De her to, de er sådan set ret væsentlige. Hvis jeg klikker på denne her, computerkrav, og åbner det link her, så bladrer I lidt ned, så vil I faktisk se, at hernede under, når vi kommer lidt derned af. Så når man bladrer her igennem, så står der en masse om computerkrav og noget med de ting. Og det kan godt være, at det tænkte dengang, at det er ikke relevant. Men det er stadigvæk relevant, det her. Det er stadigvæk en god idé at løbe nogle af de her ting igennem. Og det kunne også være, at der var noget, og jeg mener nemlig, der står noget om, hvordan man sætter det op. Her, der kommer det. I har ofte brug for, at vi det her punkt 4, det står på side 11. Og der er vist det, I skal gøre. Der har I stifinderen. I kan se her, vis, skift, mappe. Og så er det de to ting, jeg lige har vist, de står der. Så det er sådan set de ting, I skal gøre. Så den står altså herinde. Så der er det altså vist. Så hvis man ikke gider at se videoen, så kan man bare nøjes med at se det her billede her. Og tage det billede. En anden mulighed er, hvis det skal gå endnu hurtigere, så kan jeg gøre sådan her. Så kan jeg lige tage et billede af det der, og sådan der, og så kan jeg hoppe ind på jeres Teams, for det kan man nemlig også. Så hvis jeg hopper ind under jeres Teams her, og så siger, det vil jeg da godt lige, skal lige se, om jeg kan hoppe ind under rummet her, indlæg. Så kan jeg gøre sådan her, Ctrl-V. Og sende det afsted. Så når I hopper ind i rummet, så vil I kunne tilgå det herinde ved at klikke på det billede her. Så nu kan I også se det der. Så det er det, den første del af det. Det var altså det her med stifinder at få sat det rigtigt op. Så det har jeg altså gjort nu. Det næste, det er så at åbne sin Revit. Herinde under Revit, der starter jeg bare et eller andet nyt op. Det er sådan set lidt ligegyldigt. Sådan her. Og hvis man nu skal sætte noget ind, eller have en dør, eller et vindue, eller noget, så kræver det, at man har en væg. Så jeg tegner altså lige en væg. Så
Så nu har jeg tegnet en væg, men starter altid med at tegne fra venstre mod højre. Og op fra ned. På den måde så kommer bagmuren til at være indad, og formuren til at være udad, som man kan se her. Man kan også flippe den del af det. Det har ikke så meget med sagen at gøre. Når jeg så skal op og sige insert, og for eksempel load family, så er det her, at normalt, når man har en normal installation, så vil der ligge noget, der hedder metric library, noget, der hedder metric detail. Det kan være, at I står et helt andet sted. Det kan være, at den står i øvelsesopgave, og så kan I se, hvor I står i øvelsesopgave, men kan ikke finde de her ting hernede. Og tænke, ah, hvorfor virker det ikke? Jamen, så kan I gøre det nu, at I kan gå herop. Og der går I ind under jeres Windows her, og I skal ind under bruger og så videre. Nu kan jeg lige vise, for det er den samme her. Det gør det en lille smule nemmere for mig. Så altså man går ind under Windows, og så går man ind under det, der hedder programdata. Og hvis man kan lægge mærke til, at man kan se en farveforskel. Den farveforskel betyder, at det her det faktisk er skjult. Jeg ved ikke engang, jeg kan tage egenskaber, så vil I kunne se, hvis jeg tager egenskaber på denne her, så står der skjult. Og det vil sige, at hvis man ikke har vist, sat det her op i stifinderen, hvor den står, den skal vise skjulte filer, så vil I ikke kunne se det her. Og så kan I heller ikke tilgå det. Det man ikke kan se, og ikke kan se her, kan man altså ikke tilgå. Det kan jeg nu. Så nu kan jeg altså gå ind under programdata. Og så skal jeg ind under, så vidt jeg husker, Autodesk. Og ind under Autodesk, der skal jeg ned under Revit, af det der hedder RVT20. Og ind under RVT20, der ligger der en hel masse af de ting, som man har brug for, det der hedder content. Der ligger blandt andet libraries. Der ligger noget med family templates, kommer jeg lidt ind på lige om lidt. Men specielt de her libraries, det er biblioteker, hvor der ligger døre, vinduer og en hel masse andre ting. Der ligger tre libraries, et der hedder generisk, og et der hedder Dan.edu, og så et der hedder Danmark. Det er ikke sikkert, at I har det andet. I har nok generisk, men I har måske ikke den, der hedder Dan.edu. Det er noget, jeg har specielt, så det er ligegyldigt. Ind under Danmark, der når den står Danmark her, så kan I gøre det, at I kan højreklikke her, og så kan I sige Add Current Folder. Så vil der komme til at stå Danmark der. Grunden til, at jeg ikke kan gøre det her, det er fordi, jeg har det, der hedder Metric Library, og det er det samme. Så når jeg klikker på den her, så står der Danmark heroppe. Jeg ryger automatisk derind. I vil også se, når jeg klikker her. Det er samme sted, jeg er. Altså Windows, Programdata, Autodesk, Revit 2020, Libraries Danmark. Så hele den stibetegnelse skal man altså ind og have fat i. Og så ligger alle de forskellige komponenter, som man kan hente. Også vinduer, også døre derinde. Så der vil stå Danmark her, og det kan I jo så bare. Så er der en mere, der hedder Metric Detail. Og det er sådan set bare den, der hedder Detail Items. Så når jeg klikker på denne her, så åbner den bare den mappe, der hedder Detail Items. Jeg kan gå en gang op. Det er der. Og så kan I se, der står Detail Items. Det er derinde. Så den er de lagt ned. Om man vil have den, den er ikke så vigtigt. Altså, for min skyld kan man jo bare nøjes med Danmark, og så kan man jo godt finde ud af, at skal jeg noget Detail Items, så hopper jeg derind, og så har jeg et nyt. Men I kan også lægge Detail Items her. Højreklik og siger Add Current Folder. Så ligger den. Når man har gjort det, så kan man altså tilgå de her forskellige familier. Hvis jeg skulle have hentet en dør, så går jeg ind under Doors, og så kan jeg se dørene herovre. Så her der vil jeg kunne køre med piltaster. Nu trykker jeg piltaster ned, og så kan jeg se et billede af nogle døre, der ligger derinde. Og så får jeg nogle typer. Det kan også være at sige, hvad er det for noget? Er det commercial eller residential? Hvis det er sådan en bolig, som I er med at gøre, jamen så ligger der nogle boligdøre herinde af forskellige slag. Det er meget amerikansk i udtrykket, men det er jo ligesom det, der er at tage fat i. Så hvis jeg vil have sådan en, skal vi have en rigtig? Eller andet. Den der. Så hent den ind, så siger jeg åben. Og så kommer der forskellige størrelser frem. Der ligger en tekstfil derude. Og så kan jeg se, om jeg skal have sådan en dør, som den skal... jeg skal også kunne komme ind af den. Så den bliver 2400. Sådan her. Og så siger jeg OK. Og så sker der ikke noget.
Men nu er den loadet ind, og det vil sige, at jeg kan gå op under Architecture, så kan jeg vælge Door, og så dukker den ofte op der. Hvis den ikke dukker op der, så kan man klikke her, og så kan man se, hvilke døre der er, og der ligger den dør her, så den kan jeg klikke på, og så kan jeg så placere døren. Så er der nogle ikoner. De der ikoner skal vende ud af, ligesom de skal vende ud af på væggen, så den skal vende samme vej, så når jeg klikker på den her, skal de der flip-symboler være det samme som de her flip-symboler her. Så denne her, det er faktisk en udadgående dør. Det er rigtigt, man kan flippe den. Sådan her. Men det kunne jo være, at den dør her, den var tiltænkt og lavet på en speciel måde, så den skal vende en vej. Og så er det en god idé, at den vender sådan der. Det var lidt om det med dørene i Metric. Så er der en ting, som vi ikke har været inde på, som der kan give et problem måske. Men vi kan jo lige prøve at teste af, og det må I gerne teste af. Når I ser denne her video, så prøv at teste det her af. På et tidspunkt kommer vi til noget, hvor vi snakker om, skal til at lave en family. Og det gør man herinde. Der kan man vælge det, der hedder New Family. Hvis I ikke ser denne her dukke op, og det kan jo godt være, at den heller ikke dukker op. For hvis I ikke ser, at den dukker op, så er det en god idé, at den bliver lagt ind. Og nu har jeg lagt den ind her. Den ligger der normalt ikke, så jeg siger lige ved move. Og grunden til, at den ligger der, det er, fordi jeg har vist en video af det. Igen ligger det lidt samme sted. I kan se her, man går ind, programdata, Autodesk, Revit 20. Så står der Family Templates der. Vælger den, og der er mange. Vælger den, der hedder English. Når I står til engelsk, så kan I højreklikke herinde, og så kan I sige Add Cone Folder, og så laver den herinde. Så, og lige sige ja til det. Så næste gang I trykker, så kan I gå herind. Hvis den ikke lige dukker op, så trykker I bare på engelsk, så har I faktisk alle de her template derinde. Men lad være med at lægge den ind, hvis det ikke er nødvendigt, for hvis den dukker rigtig nok op, så I ser de her forskellige ikoner, og I trykker her på New, så er det i orden. Så er der ingen grund til at ændre på det. Men jeg kan være lidt bekymret for, når I ikke kunne se de der families, at denne her heller ikke er røget derind. Så sørg for, at de ting er i orden, for ellers giver det problemer senere.